this, you apply for rights, and I would imagine that's a big deal. That would be. Yeah. I don't think it's that well, much. Well, then you'd have to go for mineral rights. Yeah. Hmm. I don't think it's that much to worry about. So, is she drilling another well, or? I don't think so. This has been a pretty bad experience for her. Is that not nice? She says she's got to get another guy into play. Oh? Driller. Oh. Does she have he said he goes right past those things. Okay. Yeah, it's Eric Paulson. How I can do my can. You're pretty proud. You done make the Nitten 44. Nitten 44. Yeah. Yeah. So you come to Canada, you have a Nitten. You learned snake in Denmark. You learned the Bilbia. Yeah. You got me technically we done the arms. Always taking a look at the school. Got the skinny thing in Canada. For the first we're going to have a snake. So if we get your hoose, this is 15 years I instructed the university, Thompson Rivers University in Kamloops. Oh, you got many courses with the native population. We come up, God, we had met him there. We first saw him and so we had an interview. I got in my labor. My sport, well, for we come here to go somewhere and see if different and call us out some mediocre. So, okay. So, different story, yeah. Yeah. So, yeah, the egg and empty. No, I understand that, but maybe it's easier for you to speak in English, maybe. Well, no, yeah, no, yeah. Okay, we keep on in Danish. So, the boy first the lower mainland, sorry. Yeah. Måske må jeg spørge dig, hvorfor du kom til Canada? Fordi jeg var udlært, og jeg kunne begynde at lave penge. Yes. Lærlingen lavede ingen penge. Uh-huh. Men så fandt jeg ud af, at det her er det, de kalder skat i Danmark. Og jeg skulle finde ud af, at det koster næsten 50% i skat. Så jeg havde en ven, og så hvor vi går ind til Canada, siger, der har de skat, det er kun 10%. Så vi kom til Canada, og det var fint, yeah. Da vi først kom. Så, okay. Og hvornår kom du til Canada? Det var i 64. Yeah. I 64, ja. Så, og jeg arbejdede for en... Jeg var over 2 dage, så havde jeg arbejdet. Okay, allerede efter 2 dage? Jeg har aldrig haft en dag fri siden. Er det rigtigt? Ja. Så jeg begyndte at bygge hus. Og så fik jeg det job med at instruct. Ja, undervise. Undervise, ja. Lærlinge, så ja. Så det var godt, fordi jeg lærte en masse. De ringer til mig og spørger, hvordan det går, hvis de har nogle questions. Det er godt at se, at de har fået noget nyt af. Ja. Og jeg har også arbejdet med forskellige skoler. Så nu er jeg retired. Ja, pensionist. Pensioneret, ja. Ja. Men jeg går stadigvæk ind og gør kurses. Okay. Ja, jeg kan se på din trøje, der står Thompson Rivers University. Ja. Så det har været godt, ja. Ja. Og hvad er det, du kommer til Canada i 64? Kan du fortælle lidt om det, hvordan det var? Ja, det var godt, ja. Jeg havde lidt problem med language. Ja, sproget. Med sproget, ja. Ja. Men det kom hurtigt, fordi jeg kendte ingen dansk, så jeg begyndte til at snakke engelsk for nu, ja. Så det sjove ved det hele er,
that i Canada, de prøver at efterligne, hvad vi gjorde i Europa. Så nu gør de det, hvad de har gjort i Europa med recycling. Ja, genbrug. Genbrug og alt det der. Og jeg tror, de har fundet ud af, at Danmark de virker, og det skulle have virket det. Men de har fundet ud af herovre nu. Okay. Så det hele det kom, og det samme med skat, nu har vi det samme i Canada. Ja, så nu Hvad, savnede du ikke din familie dengang du tog afsted fra Danmark? Well, ja, det gjorde jeg. Og det sjove ved det var min, fordi jeg var offeret et job, hvor jeg var udlært. Og min onkel, han var også en møbelsnækker. Ja. Og han havde en stor fabrik nede i Åbenrå. Og han ville have mig dernede og arbejde for ham. Så jeg havde mange muligheder. Men jeg stak af her, og min far han var imod. Ja. Så han siger, du kan ikke gå nogen sted, fordi du er kun 19 år, så du skal have min tilladelse. Så han vidste, at jeg var stukket af før. Okay. Jeg sendte ham kort heroverfra. Okay. Ja. Det var modigt, det var modigt gjort. Ja, så ja, vi kom over på en båd. Ja. Det var helt Batoria. Ja. Så det var en polis. Hvor rejste du fra? Det var fra København. Ja. Og så kom vi til Montreal, der Halifax. Ja. Og så kom vi med tog derfra og til Vancouver. Ja. Og jeg havde en onkel, min fars bror, som boede ved ham for et par dage. Ja. Og så fik vi afsted. Men rejste du helt alene fra Danmark? Nej, jeg kom med min ven. Din ven, ja. Ven Christian, ja. Ja. Christian Foller. Ja. Så, er han stadig herovre også? Nej, han var herovre for, jeg kan huske, med probably for 7-8 år. Okay. Han var ved Tassis, working for en dansk company deroppe. Og så rejste han tilbage igen. Men han har været herovre en par gange siden på visits. Yeah. Og vi tabte forbindelse for en lang stykke tid, jeg tror, det var 30 år. Yeah. Så, fandt han min navn, så vi gik til Danmark og besøgte ham, og han har været herovre og besøgte os. Du spurgte, om jeg mistede min familie. Ja, selvfølgelig mistede jeg min familie. Men efter jeg var over et par år, så kom min bror, jeg har tre brødre, så kom min bror over. Og nogle år efter, jeg kom min anden bror over. Så min mor sagde, at jeg mistede dem. Hun fik min far til at sælge alting og flytte over med min lillebror. Ja. Så de kom herover. Min far han var en murmester, så han byggede hus der gang, så han arbejdede for mig. Og så begyndte han at bygge skorsten. Så det var... Ja, så hele familien kom over. Ja. Yeah. Ja. Og vi har haft resten af familie, onkler, der de kom over, fædre, kom over og besøgte os. Og vi var lige i Danmark, jeg tror, 2 år siden, og besøgte min onkel, og var alle min familie der, de forskellige onkler og tante. Yeah. Og det var godt, vi gjorde det, fordi to af mine tantes døde sindssygt. Okay. Ja, så det var godt, vi kom over og fik dem at se. Så, yeah. Og det sjove ved det hele er, i Danmark, min fædres og kusine, de begyndte at dø af, kræft, forskellige ting. Ja. Men min onkel og tante, de er snart 90, okay. Men de har en snaps hver morgen. Okay. Det er holdet op gården, så bare en hver morgen, hvor min kusiner og fætter, de spiser sundt og gør det hele, og de stadigvæk får kræft, så det er helt nemt at finde ud af, hvad der skal gøre. Må jeg stille spørgsmål? Ja. Der sidder jo en dejlig kvinde her ved siden af, som ikke lige har lyst til at blive filmet. Okay, ja. Din kone? Ja. Kan du jo fortælle om, hvornår du møder hende, og hvad der sker? Ja, jeg mødte hende. Nu er man nødt til at
og spørger han, hvornår det var. Now, when did we meet? Do you remember the year? Well, you came over in 64, and we met in 66, and got married in 68. Yeah, so we got married in 68. Yeah. And had a daughter a year later, and then we went to Denmark for a visit. Mm-hmm. And then we came back and had two more daughters. We got three daughters now. Yeah. And they're all married to a Canadian, but all doing well. Mm-hmm. My youngest daughter took my apprenticeship. Oh, now I'm talking English again. Yeah, yeah, it's okay. Yeah. Just switch back to Danish, please. Yeah, yeah, I mean, the youngest daughter told me the courses. Okay. So she learned snake. Mm-hmm. Hun arbejder for et arbejdsmand her i Danmark, Trust Company. Ja, det er sådan altså Trust. Ja, så roofs eller? Ja, roof. Ja. Ja, jeg ved hvad det hedder. Ja, men ja, hun, ja. Tag. Ja. Ja, trusses, ja. Ceilings. Ceilings og. Well, det er. Ja, okay. Ja, yeah, okay, spære os. Det er et ingeniøret komponent for det her. Ja. Og vi har en anden, der er lykker en arbejde for BC Hydro. Okay. Yeah, og den anden er stor company, de med maskiner. Yeah. Og det er sjovt, fordi de de piger og de kvinder, folk tænker, ja, de ringer op og spørger om, jeg vil snakke med en mekaniker. Yeah. Og mekaniker siger, nej, du er nødt til at spørge. Yeah. Spørger Anne-Marie, det er min, yeah. Så spørger han. Ja, så de har fulgt. I ved, hvad der går for os, ja. De har fulgt fars fodspor med den tekniske vej. Ja, og så, ja. Og de er ligesom deres far, ja, de hjalp mig med at, og hvad her det, på konkret. Ja, beton. Beton, altså, ja, der bliver bemændt os også. Ja. Så de har lært det hele, ja. Ja. Så det er sjovt at se, som de ja, spændende. Ja, så selvom jeg ikke sønner her, så har de fulgt det, ja. Ja. Er der nogen børnebørn også? Ja, så vi har to børnebørn, vi har ikke startet her, ja. Og de er en masse sjov, ja. Ja. Så, ja. Har vi en masse sjov med. Så er det den lille, vi har en barnebarn på 2 år. Han kommer op med en hel masse sjov. Yeah. Sjov hele tiden, ja. Yeah. Yeah. Jeg vil gerne lige vende tilbage til det, da du kommer til Canada og alle de år, du arbejder herovre. Hvad var det for et Canada, du kom til? Var det sådan et Canada i udvikling, der var ved at bygge sig op stadigvæk? Ja, det var udvikling, ja, og de havde government, ligesom i Danmark. Ja, regeringen. Ja, men i Danmark, det er mere kommunal, social type of government. Ja. Det her var mere for fri. For, ja, liberalt. Ja, liberalt. Ja. De kaldte det social credit, men det var en liberal. Ja, for du kunne jo sammenligne med Danmark, og der kunne du se. Ja, exakt, så jeg kunne se, hvad der var sket. Så der, så nu har det, så hvad de fik senere, de fik, hvad de kaldte det, NDP. Ja. Det er mere ligesom de havde i Danmark. Ja. Det er bedre, hvis du er syg og gammel, og ja, de har alle de fordele ved det, men hvis du hører det fremad, så er det så nemmere Og det var nemt for dig at få arbejde herovre? Ja, jeg var over 2 dage, så havde jeg arbejde. Ja. Og jeg har aldrig været ude i arbejde senere, ja. Jeg quittede et arbejde, men jeg allerede havde et andet sted, før jeg quittede det. Ja, nej, så det har altid været godt, at jeg fik et job for universitetet med at undervise. Der var, jeg tror, der var 15 applikanter, okay, der kom ind, og de var alle sammen her, og de havde universitet. Universitetsuddannelse? Ja, det var uddannet lærer, og jeg var bare snikke og have min lærereksamen. Men der blev interviewet,
Jeg sagde, jeg har et DJ-sæt her, jeg har arbejde. Jeg skal gøre, jeg siger, så I har mit telefon, og vi kan bare ringe til mig, og så har jeg. Da jeg kom hjem, der sagde jeg, at jeg vil have. Sådan. Ja, så, ja. Så som jeg siger, de er blandt ham for, hvad jeg kan prøve, hvad jeg siger. Nej. De er for, hvad jeg kan gøre her. Ja. Så vi alle sammen kan snakke med. Ja. Så hvis jeg kan gøre noget, så ja. Ja. Og det er det samme, da jeg bygger hus her. Jeg har alle de, jeg laver en masse penge ved, nej. Men jeg laver godt arbejde, og er altid tilfreds med customer. Ja. Ja. Og de transfører til mine lærlinge også. De, ja. Så det lyder som om, du simpelthen har taget nogle gode, klassiske værdier med hjemmefra fra dit hjem, og din opdragelse og uddannelse. Exakt, ja. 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 Så fordi da jeg tog mit eksamen herovre, fordi retsier. Det var nemt for mig, fordi jeg havde den uddannelse i Danmark. Og det er det samme. Jeg lærte mig, da jeg byggede et hus, jeg havde subcontractors. Ja, underleverandører. Ja, arbejde for mig. Ja. Og de europæer var altid de bare stod på den med, at de lavede godt arbejde, og der var ingen. Ja. Ja. Så. De har deres own idea, de ved alting. Ja. Ja, det var det indsatte. Og det tror jeg, det er de europæiske vej her. Ja. Ja. Og da jeg underviste, der havde en masse tyske studenter. Okay. Og de var altid gode studenter. Mm. Og jeg tror, det var for deres opbring, fordi deres mor og jyske kom med dem for interview. Ja. Jeg kan huske, de siger, han vil være der, og han vil. Han vil det? Han vil Khalid. Ja, okay. Ja, han vil lide, ja. Ja. Og de var gode og flittige. Og, ja, det var. Ja. Ja. Ja, det lyder til, at du har haft et rigtig godt liv herovre med et godt arbejdsliv og et godt familieliv. Ja, vi gør den. En masse ting. Vi bor i Søj. Mm. Når vi så kører, så flytter vi til til Mission, jeg byggede hus der i Mission. Og så byggede vi en stor kompleks på Vancouver Island. Okay. I 84, tror jeg, det var. Og der var economy droppet af der, så det gik af så godt. Så vi kom ud af det, vi købte en farm. Ja. Og en farm med rent oppe i Kvinden. Og det var nok det bedste nogensinde. Ja. Jeg gjorde det, fordi det var lifestyle. Ja. Det var op ved foothills af bjergene, Marble Rains, og vi havde piger, og vi havde hester, og det var, vi lærte en masse der. Jamen, så, fantastisk. Så det var rigtig godt, ja. Ja, og jeg byggede stadigvæk huset, så det var det hele amerikansk og kanadisk. Dream. Den kanadiske så, drøm, eller? Ja, så min familie fra Danmark, de kom over. Vi tog den på heste. Ja. Hestebæk op i bjergene. Ja. Så det var helt oplevelse for dem, ja. Ja. Så det var godt. Ja. Vi gjorde det, ja. Så det gav også nogle rigtig gode muligheder for jeres børn. Ja, det var det, fordi jeg kan huske, at min datter havde et brev. Det var vel godt, at jeg så i juni, hun var ved at skrive et brev. Så jeg kiggede lige på det. Og det, hun skrev et brev til hendes ven i Søø, nede i Vancouver. Og hun siger, at jeg havde min far. Han bragte os herop og siger, at vi skal vaske ned i bæk, og vi har ingen elektricitet, og jeg havde. Så jeg tror, det var godt. Men nogle år efter, så sagde hun, at det er det bedste nogensinde. Der var sket. Det skete til mig, at hun kom derop, fordi hans venner derinde, de kom ind til, til drugs og okay. Ja, stoffer. Alle mulige problemer. De kom så, stoffer og problemer, ja. Ja, så det var godt, at vi kom væk fra det og kom op med det. Ja. Og det var rigtig, rigtig godt. Ja. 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 Men som jeg ser på det, det kan lige mig, hvor du bor. Efter
bor i Danmark, og du bor i Canada, og hvor du bor henne, det hjælper dig til først med at bo. Ja. Fordi det er, hvad du lærer, og du er dig selv. Ja. Ja. Fordi vi flyttede her op til den her area, fordi vi troede, det var bedre, men fordi det, land var billigt. Ja. Og, så, men nu kan vi lide det her, vi kan lide folk rundt om, og ja. det hele er ja. Godt, ja. Så hvis jeg gik tilbage til Danmark igen, nej. Jeg vil ikke complain, jeg kunne lide det her også. Ja. Ja. Så. Ja. Fordi jeg ved, at der er mange, der er kommet fra Danmark herovre. Og de siger, det er så godt, som vi troede, det var, så vi går tilbage til Danmark igen. Nå, okay, ja. Ja. Så det slags, det er lige med, hvor de bor. Ja. Jamen, det er en rigtig god pointe, du har der. Ja. At man skal selv få det bedste ud af livet der, hvor man er. Ja, fordi vi sidder her, og vi snakker med government, og hvad de ja. Gør. Ja. Ja. Men det er government skyld, det er vores egen skyld. Vi vælger for det med. Ja. Ja. Så det kan også, ja. Det er virkelig interessant. Ja, så du skal leve med, hvad, ja. Hvad du... Du skal spille de kort, du fordelt. Ja. Ja. Og lad man gøre det bedst. Okay, men ja, det er nok bedre, at du spørger... Ja, fordi ja, netop det fik mig til. Fordi, ja, ja. Jamen, fordi om du gør det så fint. You are really doing fine. Dengang, at du kom til Canada, og tidligere i årene der... Der var der sådan noget med, der blev reklameret for, at europæere og danskere skulle komme til Canada og arbejde, ikke også? Ja. Og der er det netop, som du siger, at nogen troede, at det var guld og grønne skove herovre. Ja. Er det ikke rigtigt? Ja. Og så opdagede de, det var det ikke. Nej. Og så tog de hjem igen. Exakt, ja. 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 Og det var fordi det var det en af de condition, jeg kom over for, fordi jeg var ude af snikker, og det manglede fag. Ja. Jeg vil gerne også lige, det skulle jeg måske starte med, men det gør vi så nu. Altså, kan du fortælle lidt om din opvækst i Danmark? Din opvækst, din upbringing. Ja. I Danmark? Ja, din opvækst i Danmark. Min far var landmand. Ja. Så vi I Brørup? Nej, vi flyttede rundt forskellige steder. Vi var i Lemvig. Jeg kan ikke huske alle de steder, vi boede, men min far, vi flyttede en masse steder, og det var små landsteder, vi havde. Ja. Og, ja, så. Ja. Og du havde nogle søskende? Du havde nogle søskende? Ja, jeg har tre brødre. Ja. De er, jeg er den ældste. Ja. Og de er alle sammen herovre. Ja, de er fulgt efter dig. Ja. Ja. Og det er sjovt, skal lige fortælle det. Yeah. Min yngste bror, han er kun 55 nu, tror jeg. Okay. Og vi var til jul ved min brors sønnesøn. Det var det her. Ja, sønnesøn, det er rigtigt. Han spurgte min bror, der er 55, der. Han siger, så du må være den ældste, han siger, og kende mig og være den yngste. Sagde han det? Ja, så det har jeg følt for, at det gør. Ja, det var en dejlig dag. Ja, altså, og Bjarne, min yngre bror, der havde taget. Ja. Vi havde begyndt at gøre skaldet. Åh, oh, ja. Ja, men opvæksten der i Danmark, sådan en traditionel opvækst? Ja, det var... Ja, ja, far var landmand. Ja, jeg gik i skole, en lille skole, hvor der var en klasse for fem. En klasse om fem klasse. Mm. Så begyndte jeg at gøre... til den vige, hvor jeg gjorde min realskole. Ja, realeksamen. Jeg skulle tage toget ind til skole hver dag. Ja. Og så jeg havde lidt gjort, da begyndte jeg mit lærling. Ja, så kom du i lære. Jeg kom i lære, ja. Ja. Gjort, ja. Så. Hvad lavede du sådan som barn i din fritid? Skulle I hjælpe til på... Åh oh, ja, ja. Ja, jeg kan huske, at vi fik fem øre på en række roer. Du hakkede roer? Ja, når vi skal altid arbejde. Så vi kom hjem fra skole, du skal tage de skoletøj af, så får de arbejdstøj over. Ja. Og det skoletøj, det var min mor, hun syede selv. Okay. Med et tøj, så, ja. Så det skal vi passe på. Ja. Så jeg kan huske, fordi jeg var altid måske det bedste. Ah, du var, der var krummer i dig og ballade? Ja, der var ballade. Ja. Altså, ja.
Så jeg tror, jeg vil være det, jeg ved, hvad det kaldte det i Danmark, ja, men jeg var noget af en bully. Ja, du var en ballademager. Well, yeah, ja, og en bully. Ja. Og drille. Ja, og jeg vil komme op og slås. Okay. Ja. Ja. Så jeg tror, det var i det var en kampi, der var en pige, hun havde mistet fire klasser, så hun oh. var ældre og var større. Okay. Så hun fik færdig med en dag, og hun bankede mig af. Hun, ja, hun bankede dig. Ja, ja. Så jeg kom hjem, og mit tøj, det var blå. Far, han sagde, hvad skete der med dig? Og jeg faldt ned af trappen. Så, men det var godt for mig. Jeg var humbled. Ja, du var ydmyg. Ja, jeg var ydmyg. Så. Ja. Så det var godt lavet for mig. Så. Ja, ja. Så der, der var altid nogen, der var, det var værre end dig. Ja, ja, der var altid nogen, der var større og stærkere. Og, ja. Ja. Ja, men ja, det var det, jeg prøver at sige. Ja, du skulle bare gå i tøj. Ja. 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 Og, og det var din mor, der er syg. Det kan du fortælle lidt om din mor? Ja, hun... min mor var den ældste af fire søskende. Hun havde en søster og to brødre. Så, ja, hun var altid... fordi det var en lille farm sted. Ja. Ja. Så det var altid, vi penge var... Ja, pengene var short, pengene var små. Det var små, ja. Ja. Så hun skulle lære mig, ja. Ja. Og jeg kan altid huske, når jeg aldrig undrede mig over, når vi gik ud og købte ind. Min far, han sagde altid, hvor mange penge jeg havde spændt af. Mm. Men hun sagde altid, at jeg havde sparet. Ja. Så jeg følte med alle de penge, hun sparet. Ja. Ja. Ja, hun var klog. Ja, men hun... jeg tror, med alle de penge, hun har sparet, så skulle vi have været i bedre condition. Ja. Jo, ja. Men hun var også en overlever. I var nogle overlevere, og I gjorde det godt og hjalp hinanden og fik pengene til at slå til. Og... Ja, hun lavede, ja, så hun... Det var landmand, jeg var her. Ja, sådan landmandsliv. Landmandsliv, ja. Vi har vores egen kø og... Ja. Grøntsager, og hun lavede selv det hele. Så, ja, meget selvforsynende. Ja. Ja. Og høns, og I har vel også høns? Ja, vi har høns, ja. Vi har det hele, ja. Ja. Jamen, jeg synes, det er modigt, at du tager til Canada som 19-årig. Du kunne jo godt have været blevet hjemme i det trygge Danmark. Ja, ja, jeg tror, det var mere på en der, fordi min vand. Han har været i militæret, han har været i Gaza, så han siger, ja, vi skal prøve at tage til Canada. Yeah. Og jeg sagde, nej, jeg vil ikke, han siger, jeg er bange for det, og whatever. Ja. Selvfølgelig, ja. Så, så da min far sagde, at du kan ikke gå. Nej. Så det var kostet der. Ja, så blev det ekstra spændende. Ja, så gik det, ja. Ja. Og det virkede fint, ja. Yeah. Ja. Så. Har du stadig kontakt med nogle af dine barndomsvenner? Du har stadig kontakt med ham, du rejste til år sammen med? Ja, så da jeg gik derover og besøgte dem, ja. Der fik de nogle af de andre venner sammen. Ja. De var nede ved lufthavnen og tog imod mig. Ja. Men de kunne genkende mig, men jeg kunne genkende dem. Nej. Så det var lidt flot på det, så siger jeg, men det er fordi, jeg kiggede efter nogle ældre. Ja, oh, yeah. Ja, du var reddet den. Ja, som unge. Ja. Ja. Så, ja. Ja, så det var helt sjovt at opleve det. Ja. Der var mange af de ting, de fortalte mig, jeg kunne engang huske. Nej. Men de kunne huske. Ja. Ja, fordi, de siger, kan du huske, at du smager din bil? Ja, en frisør. Jeg siger, kan du huske, at du smager din frisør? Nej, det kunne de huske. Det kunne de huske. De fortalte mig det hele om. Nej, det var dejligt. Ja. Så det var... Det var rigtig dejligt at se. Ja, det var helt sjovt. Og de gode gamle historier og... Ja. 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 Men måske skulle vi springe til nu så, Knud. Du har det godt, kan jeg se, at du har din kone og dine børn og børnebørn og familie. Du er blevet en pensionist. Ja. Så kan du fortælle lidt om din dagligdag nu? Well, vi har nogle heste, men det er en af mine datters heste. Ja. Ja, så vi har 50 tønder. 50 tønder land? Ja. Okay. Og acres, whatever, ja. Så, ja, ja, ja. Ja, så whatever. Ja, ja. Så jeg har en maskine, og hvad hedder det,
til en traktor, nogle maskiner? Og... Ja, altså, ja, backhoe, det er det her i Danmark. Ja, en bulldozer. Ja, en bulldozer, ja. Dump trucks. Ja. Ja. Ja, og du passer selv jorden? Ja, det er vi kan lave et møg med. Vi har brugt for hester til græs. Ja. Men det er lige ned til flået, så vi har en fantastisk udsigt. Ja, det er lige ned til Fraser River, ikke også? Ja, ja. Åh, oh, ja. Ja, ja, hvis du får tid, så skal du stoppe ind. Meget gerne, tak. Ja, jeg har lige taget et par billeder for det. Ja. Fordi det er rigtig fint. Det vil være dejligt. Måske har du tid til at vise lidt rundt til videokameraet her måske. Det kan ja, vi... ja, det vil egentlig være godt. Ja, ja, så man kan se, hvor du bor. Ja, ja. Fordi det er nemmere. Ja, måske skulle vi fortælle, hvor vi sidder lige nu. Det kan du bedre fortælle end mig. Her, okay. Hvor vi sidder lige nu. Ja, det er et lokal kaffe. Ja. Kaffeshop, hvor jeg kommer. Vi flyttede herop omkring 10 år siden, og min datter spurgte mig, så hvad laver du med det? Og jeg går og har kaffe sammen med, med de gamle folk dernede. Ja. Så jeg fandt ud af, at jeg er en af de ældste. Ja, okay. Jeg kigger på andre, så ja, jeg kigger på mig selv. Ja. Ja. Så der vi sætter, vi diskuterer politics, og vi prøver hvad der går for os. Ja, følger med i verden. Ja, og give advice. Ja, give god råd. Give god råd, ja. Ja, men jeg har fundet ud af, her hvor du sidder, Knud, det er jo stambord, kan jeg fornemme. Ja, det er hvor de kommer ind. Ja, de lokale stambord. Ja. Og ja, I kommer inden faktisk, der bliver åbent her, hvor I så sidder og snakker og hygger jer. En anden ting, jeg skulle måske lige bringe op, der var også, da vi boede i Krimpen, hvor vi havde min kone havde en hairdressing her. Ja, hun var frisørsalon. Ja, hun havde en salon. Ja, hun havde en salon i Clinton. Og så jeg blev valgt ind som af de chamber. Jeg ved, hvad her det er. Altså, sådan en kommunalbestyrelse, eller sådan en... Sådan... Det her chamber kommers, det har jeg alle store byer. Ja, det er sådan... business... Okay. Communication, ja. Så det var ikke sådan... Det var ikke sådan den offentlige myndighed, det var sådan forretningernes forretningernes sammenslutning. Ja, ja, så jeg blev præsenteret for omkring 10 år. Det der var du okay. God experience, vi gjorde en masse for at byen. Ja. Ja, jeg havde min heste der, og jeg havde en statsgård, så vi gjorde en masse PR. Ja. Ja, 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 reklame og PR. Ja, reklame, så det var godt. Så mødte en masse dictionary. Ja. Ja. Ja, så jeg havde også en masse eksperimenter. Ja. Ja. Og i min fritid, der jeg kørte last vogn, og det her klasse, hvor jeg kørte godt for stor vogn. Jeg kørte logging trucks. Ja, du har kørt med træ også? Ja, ja. Ja, ja, så jeg prøvede alt det, så jeg ved, hvad det går for os. Ja. Ja. Carol. So, and what are the plans for the rest of your life over here? Well, the rest of my life is just to survive. Yeah, we better switch to Danish. Sorry. Yeah, undskyld. Din plan er sådan for resten af dit liv herovre. Vi håber, du bliver gammel og fortsat har et godt liv. Hvad har du planer? Men der er flere planer at bo, hvor vi bor. Ja. Og så længe som vi kan, ja. Ja. Og vi har det liv, vi har. Ja, fortsat. Ja, så jeg er tilfreds med det liv, som vi har. Jeg mangler mere. Jeg har ingen, ingen... Du har ingen gæld? Eller hvad siger du? Ingen... Regret. Nej, du har ingen fortrydelser, nej. Ingen fortrydelser. Nej, du er tilfreds. Ja, så hvis jeg skulle køre over bare en lastvogn. Ja. I morgen, så vil jeg ingen fortrydelser. Så du er bare tilfreds og glad for det liv, du har haft? Ja. Simpelthen. Ja. Ja. Og du er også glad for, fornemmer jeg, at du tog herover som 19-årig? Det er jeg glad for, den. Ja. Det er fordi, jeg kan lige Danmark og whatever. Nej. Jeg kunne tage tilbage og leve derovre. Det er vi lært på. Men det har været godt herovre. Ja. Ingen.
Og det må også være en stor glæde for dig, at du kan se dine børn og børnebørn har det godt og er godt på vej, og det må også gøre dig glad. Det er det, ja. Ja, mm. ja. Ja, fordi de alle sammen har gjort det godt. Mm. Så, ja. Ja. Jamen, er der andet, vi skal snakke om nu? Det er jo dejligt, at jeg så må komme hjem og se, hvor I bor også. Og så kan vi jo fortsætte den her film derhjemme. Ja, det tror jeg, det er bag. Så kan du se lidt om, ja. Hvad det sker. Ja. Super. Ja. Jeg tror, det er nok, du vil hellere få noget fra, ja. Fra Dave her. Skal vi... God Dave, han sidder der. Hej Dave. How are you doing? Fine, thank you. All good. Good. Okay. Oh, you want me to sit here? Ja, tak. Oh, yeah. Knud, mange, mange tak. Og vi ses. Tak skal du have. Okay, you're welcome. Ja. Tak. Okay. Vil han lige sige noget? Whatever you like. Ja, du vil gerne sige noget. Her bor jeg. Ja, her bor vi. Vi bor her for 20 år. Ja. Så er det vores retirement. Ja. Sted, ja. Ja. Ja, vi har lavet en masse. Vi bygger den hestearena der. Ja. Har nogle forskellige. Vi bygger en shop. Okay. Nede bagved der værste. Ja. Der, så, ja. Og I har boet her 10 år, siger du? Ja. Ja, okay. Men det kan være, at vi kan gå lidt rundt. Du kan vise kameraet. Ja, vi kan kameraet. Gå rundt, og så kan jeg vise de forskellige ting, vi har. Ja. Super. Ja. Tak. Det er, hvor jeg går og leger. Og, ja. Og, kom væk, ja. Vi har, det er, hvad det kan overkaldt, en man cave. Okay. Jeg har et køleskab der med øl og toilet over der, så jeg kan... Ja, du, måske du lige skal oversætte til dem derhjemme, hvad er en man cave? Man cave. Man. En mandehule. Mandehule, ja. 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 Og hvad kalder man sådan et sted herovre? Værksted, ja. Ja. Ja, vi kalder det shop. It's okay. It's a shop, ja. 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 Så jeg kan tage, tage min bil ind og arbejde på det, og jeg kan have maskiner, jeg kan lave snedkerværk. Og, ja. Ja, så, jeg kan lave sådan en lille stol og sådan noget. Ja. Okay. Alt muligt, ja. Så, ja. Ja. Vi tager hester hen. Og, også her? Eller? Ja, hvis de er syge, så har vi en borgsted over, hvor de kan gå ind i, og det er varme. Så, ja, så, vi, så det er sådan et alt muligt værksted. Ja. Ja. Så. Okay. Og vi har fjernvarme hen, så vi har vand. Varmt vand i gulv. Okay. Ja, så det... Er det så simpelthen fjernvarme, der ligger ude i vejen? Ja, det kan jeg vise, når vi kommer udenfor. Det er vores egen fjernvarme, ja. Okay, ja. Ja, vi har et fyr, vi bruger træ i, og så, ja, så fyrer vi hus hver dag. Og hvad her, det er grønt hus, hvad her, det er... Ja, drivhus. Drivhus, ja. Så vi har varmt det hele, ja. Okay. Ja. Ja, så vi kan gå ind og se... Se det, jeg skal lige fodre det heste her også, så.
Okay. Ja, det er derfor, hun får pose på her, fordi hun spiller det over det hele. No. Så giv mig den bag der. Det er min kone plejer at gøre det her. Jeg kan ikke huske, hvem der får hvad. Fordi der er en af dem, der får medicin, så. No. Men I har haft heste i mange år? Ja, vi har haft mange år. Jeg plejede at have en Belgien. Ja. Der er heste, jeg kørte med, ja. Og morgen og så, ja. Så jeg har solgt dem nu, så de her, det er min datters, ja. min datters heste, ja. Hey, Vic, se hvad hun gør der. Hun har en murpost på, hvor hun stikker hovedet ned, så de andre kan spise. Nå. Danmark. Jo, lige ja. Præcis. Det var helt Dutch i Holland. Okay. Barmbrøs, ja. Ja. Jeg kan stadigvæk komme hjem der. Det er blevet sværere og sværere. Og vi går herned og kigger. Ja. Min udsigt hernede. Da. Ja, det var Fraser River, der kommer dernede. Jamen, men sikke en udsigt, du har. Og den der stykke land dernede, det er en ø. De kalder det Diamond Island. Hele det store, vi kan se der? Ja, det er omkring 600 acres. Okay. Ja. Så floden den kommer rundt på begge veje rundt om det. Hold der fast. Og vores jord går helt ned til, til floden. Til floden der, så vi kan køre dernede. Ja. Hold der fast. Ja, jeg filmer lige lidt rundt, så kommer lige tilbage til dig. Ja, sure. Det er fantastisk. Ja, så i sommertid så spænder vi en masse ti hernede. Ja, det forstår man godt. Og da min yngste datter blev gift, der havde vi et telt sat op og det hele. Vi brugte det her, hvor præst han, hvor de blev gift. Okay, så foregik ceremonien hernede? Ja, så brugte vi hest og vogn og det hele. Så det okay. Var, ja, så det var stort. Ja. Ja. Jamen, det er jo en fantastisk udsigt, du har. Ja, det er derfor, vi... Ja, det kan du finde andre steder, ja. Ej, det? Ja. Ja. Og det er jo rigtig flot i samme tid, når det hele er grønt. Ja. Ja. Det må jeg nok sige. Var det en af grundene til, at I købte det her, at med den beliggenhed? Ja, fordi det var sådan en fin udsigt. Og, ja. Det her er et gammelt hus, hvor der er noget, jeg arbejder med for at lave det stand og bygge det værksted der. Der er stadigvæk en masse arbejde med det her, så vi har fået hegn ind rundt om det hele, så holder hæfter sig, ja. Og det, når du, et hegn, er det for at holde dyrene ude måske? Eller? Well, at holde dem ind, ja. Ja, holde jeres egen dyr inde. Ja. Hvad med bjørne? Kommer de forbi her? De kommer, vi har set dem hernede, de kommer op, og ja, de har været helt op ved det hæfter der, ja. De kommer op en gang imellem, ja.
Hvad med de der kukker og så andre dyr? Kommer de her? Kukker, ja. Vi har en kukker lige herovre i hegn. Ja. Han sad bare der og kiggede på os, og ja. Så stak han af igen, og hun gød efter ham. Okay. Så han kiggede bare, han var helt rolig, og stak han af igen. Fordi han... så de her rundt, ja. Og vi har en masse rådyr. Ja. De kommer op og spiser frugttræer. Og, ja. Men kukkeren, er hestene for store til, at kukkeren tør op hinanden med dem? Ja, de vil. Måske en kukker vil gå efter en lille hest, ja. Ja, men en stor hest, ja, de er for store for dem. Ja. Ja. Men hvis de først får fat i dem, så er det, der er ingen måde, at hesten kan komme væk fra dem. Nej. Ja. Ja. De er ret farlige, ja. Ja. De har masser af plads her rundt om, så de behøver ikke at komme. Nej. Kom ind. Hvis de kommer her ind og de hænger rundt her, så er det fordi, der er noget i vejen med dem. Ja, okay. Og så er det bedste, du kan gøre, det er bare at skyde dem. Ja. Ja. Så, ja. Fordi det er fordi, de kan jagte mere. Nej, så nemlig. De kommer ind, og de vil efter noget nemt. Nemlig. Før det samme med bjørn. Ja. De kommer ind, når vi har frugttræer, og hvis vi lader frugt ligge på jord. Ja. Så hvad der skal gøre, du skal samle frugt ind, og så er der ingen grund for dem at komme. Nej. Ja, så. Det er den eneste grund, de kommer rundt, det er fordi, de vil spise. Det er simpelthen derfor, de kommer? Ja, de vil have noget. Ja. Ja. Så hvis du tager brød og lækker, ja. Det er næsten det samme som med dem forårsfejer, vi har med her, skovbrænd. Ja. Ja, hvis du tager træer væk, så er det ingen skovbrænd. Ja. Så, ja. Ja. Så derfor vi har brændt her lige, det er lige hernede. Ja. Men vi er helt åbne her, vi har flod dernede, så der var ingen rigtig grund. Nej, så I simpelthen kan forebygge? Ja, så det, ja. Og vi har metal tag og, og siding på hus, og det, det er vandsikkert. Ja. Og du kan putte, vi har masser af vand, så vi kan putte vand på det også. Så, ja. Ja, så derfor, du har hørt, at de har den store brand i Californien nu. Ja. Og de bygger alle huse ud af træ, og, og de brænder nemt med. Ja. Så, i Danmark, der har vi mulighed af sten og tagsten. Nemlig, Så hvis vi har en ildebrand, det vil bare brænde lidt ind i hus, men det vil sprede sig rundt, som det gør her. Og, det er rigtigt. Ja. Så jeg tror, det vil begynde at finde ud af, at de skal begynde at bygge lidt. Ja. Lidt på andre måder. Ja. Ja. Hvad, den her flotte Fraser River bag ved dig, hvor dyb er den? Den kommer i foråret og i sommeren, når det hele tør, så kommer man op måske 20 fod. Ja, og hvad svarer det cirka til? Måske 6 meter. Ja. 6 meter kommer man op, ja. Ja. Så nu er den lav igen, nu går den ned igen. Ja. Så samme sted er dybt, og så andre steder er det bare... Ja. Vi har gået ned i en kanue, selv om min nabo. Ja. Der, ja. Så vi har gået ned i hans kanue. Hej, Dave. Ja. Hej, how's it going? Good. Brought you a video. It's made up. Got one of the branch and everything up. Okay, thank you. Thank you. Thank you. You can hang on to, Okay, he just having the... Should I quit now? Yeah, that would be good. Yeah. Først går vi op i skov og finder træer. Det er et stort stykke, så det er godt at have nogle gode naboer til at hjælpe dig. You should go inside and have like Dave? Yeah. Yes, he helps you. Så han hjælper mig samtidig, så vi har en masse sjov bare med for at... Og som de siger, hvis du fyrer med træ, så varmer det to gange. Det varmer, når du får det, så varmer, når du putter det lige i fyret. Yeah. Så fyret er en stor, hvad de kalder et boiler. Hvad hedder det? Kedel. Kæl. Ja. Ja, så det varmer vand, og så vand. Okay, så det er det her, du kalder det fjernvarme. Ja, så derfor kalder jeg det fjernvarme, fordi vi har fyr i hus. Ja. Vi har det udenfor. Okay. Så det varmer vores drivhus, værksted og hele huset. Det er, hvad de kalder radiant. Radiant varm, noget varmt vand. Ja. Så alt, du skal bruge, det kommer fra det hus? Ja, det kommer fra der. Det varmer det hele af. Ja. Varmt vand og det hele der. Ja. Okay. Det er nok alt, jeg kan fortælle om det. Ja. Ja. Så jeg fylder den op måske en gang om en dag. Ja. Med
med træ. Ja. Jamen, det er jo også nogle store stykker. Ja. Hvor henter du de træ henne? Op i bjergene lige op på den anden side af vejen op i bjergene. Ja. Okay. Så, ja, så. Og der er masser af, det er døde træer. Vi fandt, hvad her, de er beetles. Nå, ja, billerne. Ja, billerne, de har været i dem, så ja. De står op og døde, så de er... Så de er bare... affaldstræer, vi bruger af. Ja. Men det er godt træ, det er godt. Ja. Okay. Ja. Men er der mere herude? Ah, det tror jeg. Vi kan jo lige... Undskyld. Ja. Ja, der er masser. Jeg bygger den danske ridning. Jamen, sådan en til ridning? Ja. Altså hestefolden her? Ja, vi har fold der, men vi har også en rine. Okay, kan du lige... Jeg kommer lige over med kameraet, så kan du lige pege. Kan vi se det herfra? Vi kan se det herfra, der, ja. Nå, ja. Ja, så der er bare mig, min pige, de bruger det til at træne heste. Ja, ja, det er simpelthen mere sådan til træning og opvisning, ikke også? Ja. Jeg ved som dårligt, hvad det hedder på dansk, men jeg ved, hvad du mener nu. Ja, vi kalder den arena. Ja, en arena. Arena, nu er jeg med, ja. Jeps. Ja, og så har vi en have her, så vi er sådan næsten helt selvstændige. Ja, der har du have lige her, ja. Ja. Urtehave. Ja. Og så har vi folden der. Ja. Og dernede, du gav hestene mad. Ja. Åh ja, jeg må hellere få... Ja. Og det er fint derinde. Og så har vi din fantastiske udsigt her. Ja, helt fantastisk, din udsigt. Ja. Ja. Hvad dyrker du inde i dit drivhus derovre? Åh, det er min kone, hun er mest blomster og tomater. Og, så ja, hvad her, de er... cucumbers, hvad her, de er... Agurker. Agurker og sådan noget, ja. Ja. De er bare, ja. Men en masse blomster. Vi har en masse blomster i samme tid. Okay. Så vi blomster over. Over det hele. Ja. Så kan man se den der nede, det er den der kigge med blomster. Åh, ja. Så, ja. Og så har vi hængebasket, hænge blomster. Ja, sådan, ja, hænge, ja. Ja, I har sådan hængende i spalier. Ja, så der er en masse blomster her i samme tid. Det er min kones. Ja. Ja. Okay. Ja, og hvad er så derovre, der har du det, du kalder dit legetøj? Ja, det bruger jeg til at gøre forskellige ting. Ja. Okay. Men skal vi gå indenfor? Ja, vi må hellere gå ind, for det er lidt varmere, ja. Ja. Ja, nu er vi indenfor. Det er lidt blevet koldt udenfor efteråret herovre, ja. Og vi har min nabo her, det er min ven der, Dave Buffett. Så, ja, hej Dave. Local dude. Yeah, local flavor. Oh. Okay, and you've been friends for many years, I guess. Well, not since he's been here. Yeah. So I haven't been here that long. Yeah, 10 years, yeah. Yeah. So, okay. He hasn't gotten tired of me yet, so. And he's quite helpful if you need something done here. Okay. And he can do more, yeah. Do you help him the other way then? Well, I try to, yeah. Yeah, I try, yeah. Okay. Yeah, but we better switch to Danish then. Yeah, okay. Yeah. It's just so that your Danish relatives and friends can watch this movie. Yeah. Yeah. So you will see you've learned many things. Jeg kan lige huske det meget. Nej. Så hvis jeg snakker om, så er det sådan, jeg farlig. Men for min 70-års fødselsdag, min pige, her tre datter, de sagde, hvad der er for de fødselsdag, hvor jeg sagde, mangler ingenting. Så jeg siger, hvad med et party? Yeah. Så de gjorde en dansk party smørbrød op i det lokale hall her. Yeah. Jeg tror, vi havde 50. 50 gæster? Ja, det var stort, ja. Og de havde lavet en video af alle de ting, jeg havde lavet, siden jeg kom til Canada. Så, okay. Ja. Så... Det var godt, så folk kunne se, hvad jeg havde lavet. Det. Ja. Hvis du går og fortæller alt det, så tror de bare, at du praler, og de har lært det løgnet. Men hvis du har en video sat op, så kan de se, hvad du har lavet. Og det er som jeg siger, jeg vil hellere lave noget, som at sige, at jeg kan gøre det. Ja. Jeg vil hellere vise, at jeg kan gøre det. Lige nok, som da du fik jobbet herovre, da du kom.
eller senere, ikke? Også den samme metode hver gang. Du vil hellere vise, hvad du kan, end du vil. Ja, fordi da jeg kom over der, det første arbejde, jeg havde, det var som detailer, hvad hedder det, for tegninger på en møbelfabrik. Og så fandt jeg ud af, at dem, der var nede i værkstedet, de lavede mere penge, end jeg gjorde. Mm. Så jeg spurgte, om jeg kunne komme ned og arbejde dernede. Han sagde, det, så skal du komme i arbejdsdagen, du kan være slips og vise skjorte, og du skal begynde klokken 8, klokken 9, og sådan noget. Så siger jeg, hvad det vil jeg gøre. Så siger han, ja, fordi, du ved, så vil jeg lave det formand, sagde han. Nå, okay. Så det gik fint for et stykke tid, så sagde han, ja, det virker, her siger han så. Hvad mener du, siger vi laver mere nu, end vi nogensinde har gjort? Ja, han siger, men du er det eneste arbejde, de andre, de står og kigger på dig, siger han. Så. Hvis der sker noget med dig, siger han, så ved det, hvad de skal gøre, ja. Så. Ja, så jeg har altid vist, hvad jeg kan gøre. Jeg har været god til at fortælle folk, hvad de skal gøre. Jeg kan gøre det med sig, ja. Og jeg tror, det er derfor, at det gik godt med at undervise lærlinge, fordi de kan se, at jeg vidste, hvad de skal gøre. Jeg kunne gøre det. Ja. Så jeg kunne vise dem, hvad de skal gøre. Ja. Så de siger, en god instruktor, jeg ved, hvad det hedder i dansk. Jo, underviser. Underviser, ja. Han kan undervise, men han kan also demonstrate. Ja, ja. En rigtig god instruktor, han motiverer. Ja, han motiverer også. Han motiverer, ja. Ja. Og det tror jeg, det er derfor, det er godt, fordi jeg kan motivere dem til at lave noget. Ja. Ja. Så. Ja. Og vi kom væk fra det her med trailerparken, det snakker vi lidt om udenfor. Ja, så det... Ja, jeg byggede, fordi det var i lavet, ja, jeg var bygget, vi kaldte det den byggemester, var jeg. Ja. Så, ja. Så købte vi en trailerpark op i Colors Lake, og vi havde 125 trailers derinde, okay. Så det var et stort foretagende, ja. Men der var en masse arbejde, og, ja. Og det er altid noget, jeg har gjort, jeg har altid fundet en sted, så hvor der skulle laves noget, og så lavede vi stand, så vi lavede stand og lavede nogle penge. Jeg kan ikke rigtig komme ind i alle de ting, der skete. Nej, du har lavet så meget. Nej, nej, nej. Ja, men måske du kunne forklare for dem hjemme i Danmark, når man siger en trailerpark herover, så er det jo ikke en trailer, som vi har efter bilen derhjemme. Nej, jeg ved ikke, hvad det kaldes i dansk. Mobile home. Ja. Modular. Ja, ja, sådan bygget op af moduler, ikke også? Ja, ja. Ja, det er et stort mobile home bygget op af moduler. Ja. Som står stationeret. Ja, så 300-400 kvadratmeter, så nogle af dem bliver dobbelt af de. Ja. Okay, kunne en trailer være på 300-400 kvadratmeter? Ja, det, okay. Ja. Det er jo kæmpe. Ja, det tror jeg, det er tre fod, ja, så de er 1400 fod. Ja. Så det bliver der på tre, så ja, de er helt op til 500 kvadratmeter. Hold da fast, ja. Mand. Og så kan du også lige fortælle, så bruger man den jo nok ikke kun til camping, så er det jo også som en bopæl, ikke også? Ja, det er bopæl, de har. De leger, hvad hedder det, jorden, hvor det ser på. Ja. Så de ejer deres egen træle, og de leger bare jord, og de kigger efter vand, og hvad hedder det andet, surhedsgrad i vandet? Hvad, hvor du brugte vandet fra de trøller? Nå, spildevand. Spildevand, ja, så vi kan lukke af det. Infrastruktur, jeg ved. Ja, jo, det er det samme på dansk, infrastruktur. Ja, ja. Det er det. Ja, okay. Så det var et stort håndtag. Ja. Ja. Det var halvt developed, så vi... Ja, det var halvt udviklet. Ja, halvt udviklet, så vi gjorde det færdigt. Okay. Sådan, ja. Ja. Så, ja, så det var en af de ting, vi, vi gjorde. Så efter det, så byggede vi en apartment, hvad hedder det, en boligkompleks på Vancouver Island i Nanaimo. Og det var der economy gik finansiel. Gik ned, så det gjorde lidt godt, og så vi købte en rens. Ja, det var det, du sagde, ja, da vi sad nede i caféen. Ja, så flyttede vi derop. Ja. Og det var godt for både piger og alle sammen. Ja. Så det var,
listen some Dave's the morgen vi har ingen vand, vi har ingen sur, så det var lige tilbage til basics. Yep. Ja. Så. Ja. Og hvad har du ellers lavet? Well, i min fritid er jeg kørt last vogn, jeg kørt den logget, hvad hedder det? Ja, du kørte træ. Ja, det gjorde jeg også, men jeg har også gjort logging, hvad hedder. Okay, du har urs og fældtræ. Fældtræ med heste og trække med og gøre med heste og sådan noget, ja. Okay. Fordi vi havde rens, det var 300 ægge, så vi havde en masse træ og så, ja. Kan du fortælle lidt om, hvordan det foregik med heste? Well, ja, det var bare fordi det var sjovt okay. At bruge heste. Så folk ville komme og tage billeder og fotografere og se det, ja. Men når der var ingen der, så brugte vi et traktor. Ja. Så det var ligesom det, så det er nemmere med traktor, som med heste. Ja. Selvfølgelig. Ja, så det var bare med. Og min far, han var landmand i Danmark. Så da vi købte her rent, så vi havde nok en 40-50 heste. Ja. Og min kone og mig, vi skulle på besøg for en par dage. Ja. Så vi spurgte far og mor, om vi ville kigge efter det. Ja. Så jeg tror, det var godt for ham. Så kunne han huske, hvordan det var. Det var rigtig godt. Så vi kom tilbage, der havde en stykke papir. Og så sagde han, ved du, hvad det koster dig at føde de heste? Det havde han regnet ud, jeg gør. Okay. Og han siger, at de kalder dem arbejdsheste. Det er, fordi du skal arbejde for at føde dem. Ja, okay. Ja, så det var det, du var imponeret. Nej. Det var det, du var imponeret med, ja. Men ellers, du har jo også bygget det meste af det her hus selv, har du ikke det? Ja, det var lige et lille hus, altså vi byggede det, vi det, det er bygget til. Ja. Det er bygget til at få en ny tag på, og jeg byggede værksted, der er ombagved, så ja. Ja, så vi lavede en masse. Det er nemt at fortælle mig, hvis du har set det billede her, før vi begyndte, og så efter, så er det helt anderledes. Ja. Ja, så. Men ja, det er godt i mit tid, jeg måske bygget 100 af huset. Ja, det er rigtigt. Vi har kun haft et nyt hus. Ja. Vi byggede for os selv, at det er altid i byen. Ja. Hver gammel hus, vi har lavet i stand. Ja, du siger simpelthen, at du har selv bygget 100 huse som dit arbejde. Ja, som byggemester. Ja, byggemester. Ja, så var det her næsten ikke noget for dig. Så var det sådan nærmest et hyggeprojekt. Well, ja, jeg kunne have bygget et nyt hus for mig selv, men det er mere sjovt at lave noget gammelt i stand. Okay. Ja, så ja. Og jeg byggede, hvad hedder det i dansk, lokhuset? Ja, sådan med tømmerhus. Tømmer. Med store bjælker, ikke også? Bjælkehus. Ja, dem har jeg gjort nogle kurser. Så, ja, det, du har undervist i det? Ja, det er timberframe, de kalder det. Hvad det er, tømmer? Ja, nej, men altså en tømmerramme frame. Altså, siger du timberframe? Timberframe, ja. Ja, det er simpelthen en tømmerramme. Tømmerramme, jeg kalder det, ja. Men også, jeg har bygget det her log, altså det, hvor du tager træer, og bygger dem, ja. Og det er det, man kalder loghouses? Ja, det kalder vi loghouses, okay. Ja, det kan translates. Ja, men det var dem, jeg troede, det andet var, men det er jo så dem, hvor man siger, det er de store stammer, der er synlige. Ja. Tømmerframe, det er tømmer, hvad kalder du det igen, tømmer? Ja, altså ramme. Tømmerramme. Ja, det er lidt forskelligt, det er jo ligesom snekkerværk, man i tømmer får. Okay. Ja, det er større. Fordi du bruger de samme joint tenons. Okay. Mortise and tenons, som du gør i møbel. Okay, Så. Ja. Ja, så det har jeg undervist i fra universitet. Ja. Ja, okay. And, hvordan med vejen? Fordi nu er der jo den mest fantastiske udsigt på bagsiden af jeres grund. Ja. Over Fraser River. Ja. Fantastisk. Ja. Og så på den anden side af jeres hus, der har vi jo Highway 97. Ja. Hvor der er meget trafik, kan jeg høre. Ja. Hvordan har du det med det? Det er vanvittigt, det er, ja. Hvis det nu er helt stille, så jeg kan nok ikke sove, jeg nok vågne op. Nej, så kan du ikke sove. Ja. Fordi vi har også et tog, der kommer ned 2-3 gange om dagen. Ja. Jeg ved, om du har hørt om, what is it called, de trans... hvad er det træen, de... Sikke andet, vi? No, de passende træen.
Rocky Mountaineer. Oh, yeah. Den kommer forbi her, og mine børnebørn, de er helt vilde, når de ser den kommer. Okay. Forbi. Folk, de står ude og vinke. Okay. Og, ja, så det... Men der kommer også godstog, gør der ikke? Der kommer godstog også et par gange. Ja, ja, det, er de også, det er de også vilde med dem, ja. Så, ja. Og de er meget, meget lange, er det ikke det? Ja, de er måske 100 vogn. Med 2, 3 og 4 lokomotiver. Okay. For at være dem, ja. Men de kører ikke så stærkt, vel? Nej, faktisk, nej, de kører langsomt. Ja, det er ret langsomt, ja. Ja. Så, ja. Så, ja, så nogen vil sige, ja, det vil nok, men... Jeg boede i Danmark nogle steder, hvor Torvabæret, hvor jeg boede lige ved siden af jernbanen, og Torvabæret forbi, ja. Så det er lidt væk fra huset, men det er stadigvæk dejligt at høre hårene, og ja. Så. Det, som jeg siger, du skal se på det, på den rigtige måde, ja. Ja, nemlig lige nøjagtigt, som du sagde, nede i caféen tidligere på dagen. Ja, ja, i stedet for, ja. Så man får det bedste ud af det hele tiden. Exakt, ja, selvfølgelig, ja. Fordi det er samme med, for at sige, hvorfor gør du det? Ja, det er ingen, der kan lide det, hvad siger. Så jeg gør det for dem, jeg gør det for mig selv. Lige nøjagtigt, ja. Så jeg gør det for dem, jeg gør det. Ja. Fordi jeg vil gøre det, ja. Så, ja. Ja. Okay, hvorfor hjælper du ham med? Så jeg bare gør det bare for at hjælpe ham, jeg gør det for det føler godt for mig selv, ja. Giver dig en god følelse at hjælpe andre? Ja, så ja. Så. Ja. Men ja, det blev lidt dybt, ja. Jamen det er super fint. Ja. Jamen det var utrolig dejligt, at vi måtte komme hjem og besøge dig, så vi lige fik se, hvordan du bor sammen med din kone. Ja, så ja. Ja. Jeg kan jo lidt hjælpe med det her, men jeg kan vise dig den bog. Jeg synes også, nej, det var også det gjorde det. De gjorde en bog op fra den 70'ers fødselsdag. Nå. Så vi har det. Altså fra din fødselsdag? Ja. Ja. Så jeg kan vise. Det vil jeg gerne se. Ja. Ja. Men så kan det jo være, jeg skulle sige tusind tak til dig, og så måske give ord til din ven Dave. Det vil være godt, ja. Han, skal vi prøve det? Ja, han snakker bedre, end jeg gør. Okay. Jamen tak skal du have, Knud. Okay. Så, now it's your turn, please. Okay, let's go. So, so please change chairs. Oh, okay. Yeah. You want to get that book? Yeah.